Hej til alle sammen. Tænk Joker her, og jeg er sammen med en, der hedder Patrick, og det er Thijs, en af mine gode venner fra klassen. Uchi, uchi! Og hvad har I så tænkt jer at sige på min kanal, som det så er? At TechnicJoker.dk er fucking vild, og I skal bare gå ind og subscribe den fucking fyr. Han er pisse nice. Gør det nu, og like alle hans videoer. Og gå også ind på Heimgamers. Gør det! Det er en ordre! Åh, for helvede. Men ja, der kommer til at være link i beskrivelsen til de her to fyre. Til deres kanaler. Og, min det er Jogorn. Og ja, og min det er bare Patrick Larsen. Ja. Og jeg har også en, der hedder... Joker Moker. Men den skal ikke subscribe, den er fucking vild. Men kan vi ikke slutte den her, Rasmus? Jo, så ses vi. Hey. Hvis Rasmus skal have en intro på igen, så skal I like hans videoer. Hvis han ikke skal have nogen intro på, så skal I ikke like. Så skal I ikke like ham. Og hvis han er så... Jamen altså, så skal folk jo have min video, bare fordi de er enige med mig. Eller hvad? Ja. Bare skriv i comment, hvad I synes. Ja, i comment, hvad I synes, Check, ja. Jo, jeg er, og vi afslutter. Undskyld, ja. Ikke mig, der skal sige det, men jeg er så vild med den fucking film. Ja. Vi ses alle sammen, tænk, Joker slutter, så jeg af. Bye.